danske Quidditchers nationalstadion, hvor dagens kamp er mellem det nordiske hold og Spanien. Over til dig, Jacqueline. Der er mange is her i det nordiske holds nationalstadion. Jeg elsker alt ved iset. Dagens kamp vil blive dømt af Cyprien og Alesi. Så er vi startet. Fantastisk hold! Fantastisk hold! De bliver svære at slå! Nonsens! Smasher og rammer! De bliver nødt til at flytte trumleren bedre rundt! Jeg kan ikke tro, at vi ringer med os og tårnede! Aflevering! Og Gustafsson spiller den i en kasse! Kaster en lang aflevering ned af banen. Afleveringer og bevægelser bliver tre. Og der, en fantastisk træk. Mit hjerte slår meget hårdt og meget højt. Smider den. Tager Smasher vinder sit mål. Afleverer. Så det kan lykkes. Andersen undgår tacklingen. Peter Hansen skyder.
Bon. Hansen, Sam Larkin up. Lil Owlerby in. Or Postmouson. Seria, how are you going to do that?